I patentstrik kan du også strikke glatstrik, eller det ligner jo i virkeligheden meget mere en rib. Men det her, det er altså patentglatstrik. Og det her, det er retsiden. Og vrangsiden, den synes jeg næsten er den pæneste. Den er super interessant. Prøv nu lige at se her. Virkelig, virkelig flot og interessant tekstur. Det her, det er rigtig let at strikke, og nu vil jeg lige vise, hvordan du strikker det her mønster her. Og så vil jeg efterfølgende fortælle, hvad jeg blandt andet bruger det til. På retsiden, der strikker du bare alle masker patentret. Så de masker, der ikke har omslag, de får et omslag. Du kunne også sagtens have en kantmask herude, det har jeg ikke. Så patentret. Slå om, løs af. Patentret. Slå om, løs af. Patentret. Slå om, løs af. Og sådan fortsætter du bare pinden ud. Og på vrangsiden, så siger det jo næsten sig selv, der strikker du alle masker patent vrang. Så de masker, der ikke har et omslag, får et omslag. Slå om, løs af. Patent vrang. Og nu ved jeg jo godt, at jeg strikker vrangmasker anderledes end nogen gør, men på samme måde, som rigtig mange også gør. Slå om, løs af. Patent vrang. Og du strikker bare vrang på præcis den måde, du strikker på. Det er jo bare at strikke omslag og maske sammen. Slå om, løs af. Patent vrang. Slå om, løs af. Patent vrang. Hvis jeg skal få fat i masken. Jeg prøver på at sidde sådan, så lyset lige kommer ordentligt ind. Jeg har et værre uvær her, så alt lyset forsvandt. Slå om, løs af. Vrang. Sådan der. Og sådan fortsætter du bare pinden ud. Og de to pinde, dem gentager du bare hele tiden, indtil du har så langt et stykke, du ønsker. Det, som jeg rigtig godt kan lide, det er at blande, sådan så jeg hernede har strikket patent glat. Og så er jeg fortsat lige op her, og der har jeg bare strikket helt almindelig patentret. Og når jeg så vasker mit strik og får det blokket, så blokker jeg det ud sådan her. Sådan så at det er strukket lidt ud heroppe, hvor jeg har strikket min patent. Og hernede, hvor jeg har strikket helt almindelig glat patent, der strækker jeg ikke lige så meget i det. Men jeg gør sådan, så det får samme størrelse, og så kan jeg skifte mellem de her teksturer her, når jeg strikker. Og det synes jeg, det er rigtig fint. Det giver et lækkert skift og et fedt look. Men nu til noget, der er endnu federe, for med glat patent, der ud over at bare strikke ensfarvet, så kan du også strikke med to og tre farver. Så det er virkelig sjovt at udforske.